giver jer muligheden for at få fat i nogle lækre prepare styles til super gode nedsatte priser, så det er bare med at slå til. Blandt andet den her lækre batik skjorte her i smuk grøn, slå om nederdel, som er helt enkelt, og så bare lige med en rigtig fin guldknap detalje op i livet, og så flæser ned over. Også en rigtig fin sag. Vis dig lige hurtigt de her fine tilbud, I har mulighed for at få fingre i alle sammen fra Pepper. En super lækker snæk printet kjole, normal i størrelsen. Også den her smukke maxi dress her i to lag er super elegant og bare rigtig godt køb. Så vil jeg lige vise jer den her, som er simpelthen så fin, vores Phoebe dress i den smukkeste print, skønne farver og så med guld lyriks tråd i, som gør den lidt eksklusiv og festlig. Den kan altså både styles op og ned, også i to lag. Rigtig fine nederdele, som du også får til en rigtig god pris. Leopard, som hitter helt vildt. Den her super smukke i to lag med fjerprint, som også bare er top anvendelig. De fineste printede bukser i nogle skønne farver med elastik op i livet og lommer, får du også til rigtig gode priser. Og så får du også den her fine, enkle sorte bluse med smuk, eksklusiv blonde op for oven. Også fra Prepare til rigtig gode priser. Så hop ind under Prepare i vores kategori og tjek alle de nedsatte varer.